Jeg tænker, at jeg er forbandet over, at vi lykkes med at komme herfra med 0 point på en dag, hvor det er, at jeg synes, at 95% af den præstation, spillerne lagde for dagen, var til, at vi kunne have en forventning om at få mere end 0 point mere fra. Vi gør det helt sikkert svært for os selv undervejs. Vi kommer bagud tidligt, hvor det er, at jeg synes, at vi forsvarer os dårligt på en standard. Vi må ikke blive screenet på den måde, vi gør. Så er det allerede lidt op ad bak. Så synes jeg, at vi kæmper os rigtig godt ind i det. Jeg synes, vi har momentum. Jeg synes, spillerne er modige fremadrettet og forsvarer sig godt. På vores restforsvar i Europa, vi bolden tidligt tilbage. Flytter bolden godt, og jeg oplever, at Viborg holdt som der på hælene. Og så laver vi en stor personlig fejl, som jo er tydeligt for enhver, ikke er noget, som vi hverken træner på eller håber på sker. Men der kan jeg rigtig godt lide det ansigt, som spillerne og holdet viser. De samler Dudu op, og vi går til pause og får talt tingene igennem, kommer ud, angriber anden halvleg, og synes jeg lykkes med at komme tilbage i den fodboldkamp. Og med rette vil et eller andet sted står og føler, at vi er lige ved at knæve ørerne af dem og komme tilbage igen. Og så lukker vi både et tredje og et fjerde mål ind, hvor det er, jeg synes, at der er vi enten ikke parate nok, eller vi ikke er til stede nok, eller i vores en mod en forsvarsspil, der synes jeg ikke, at vi giver nok. Og så taber du fodboldkamp. Vi kan ikke forvente at score 5 mål på udebane. Vi scorer 2 gode mål, holder et godt tryk på dem, gør rigtig mange gode ting. Også det, jeg synes, som der jo reelt set i store dele af kampen bør være nok til at få noget med herfra. Thomas, du siger derinde bagefter, at vi ligger nok på 90-95% i dag. Det er også det, du siger nu her bagefter. Er det ikke lidt vildt, at det ikke nok i Superligaen, at man er nødt til at have 100% hver gang? Det er sådan, det er. Jeg synes, sidste gang, at vi beviste over for os selv, at når det er, at vi sådan for alvor er til stede, også i de små, måske lidt usynlige momenter af spillet, hvor det er, det virkelig betyder noget, at man ikke bare stikker en fod ud, men at man forsvarer med hele kroppen, at man lukker en omstilling ned højt i banen, eller at man ikke bliver screenet, eller hvad det nu lige måtte være. Ting, som der jo selvfølgelig kommer til at koste. Jamen, det er sådan, det er i den her række. Men sidste gang viste vi, at det kan vi finde ud af. Så det jeg er forbandet over, det skal vi selvfølgelig kunne håndtere i en uge, hvor det er, der kommer kampe på en perlerække. Lige nu her, så fylder skuffelsen helt vildt meget, fordi jeg synes sådan set, at spillerne skal have super meget kredit for det, de tager herop og gør. Men der er ikke nogen af os, der skal have kredit for, at vi kommer til Haderslev med 0 point. Og Thomas, nu venter der en uge, hvor vi spiller pokal med onsdag mod FCK, og så venter der en kamp mod Randers. En travl uge. Hvordan forbereder man egentlig spillerne på sådan en uge her, hvor jeg tænker, der er kamp hele tiden nærmest, og man når ikke at træne så meget? Jeg sagde til dem nu, at den evaluering, vi kommer til at lave i forhold til den her fodboldkamp, den har vi lavet inde i omklædningsrummet. De fejl, som vi laver i dag, de er tydelige nok til, at spillerne kan mærke dem. Og jeg behøver ikke stå i morgen og hamre dem i hovedet en gang til. Det er trods alt spillerne med høj puls inde på banen, som der, når det her det kører, og vi lukker 4 mål ind, mærker det allerhårdest. Så vi forbereder de næste par dage FCK-kampen, og når vi er færdige med den, så har vi 2 dage til at forberede Randers-kampen. Det er sådan, den her uge er. Så det at komme fra det ene til det andet, kigge ind i, hvem er klar, hvem virker til, at de kan overskue og er fysisk parate til at kunne spille igen allerede onsdag, og hvem kan så gøre det igen om lørdagen. Det er opgaven. Vi kan ikke dvæle ved det, vi lige har gjort, men tag det som et vink med en vognstang, at selv på gode dage med gode præstationer, hvis vi gør, som vi gør i 5-10% af kampen i dag, så taber vi bare, sådan er det. Thomas, jeg kan huske, i Aarhus, der lukker vi nogle dumme mål ind på nogle dumme tidspunkter, og det dræber måske lidt kampen for os. I dag lukker vi også et tidligt mål ind og et mål lige inden pausen. Viser det trods alt noget om vores fodboldhold mentalt, at vi er kommet et stykke, at vi ikke lader os slå ud af det? Jeg synes i hvert fald, at vi i dag er i live i den her fodboldkamp. Det synes jeg ikke, vi var for alvor oppe i Aarhus. Jeg ser et fodboldhold, som helt bestemt har flyttet sig. Men som jeg sagde inden kampen, jeg vil rigtig, rigtig gerne sætte 2 gode præstationer i træk sammen, som der betyder, at vi får 3 point hver gang. Det er det, vi har brug for, fordi det er også det, jeg synes, vi er ved at være kommet til. Det smerter mig lidt lige nu her, men det er en del af gamet, at skulle stå her og stå lidt til regnskab. Og så må vi være klar igen, når vi får muligheden for at spille heldigvis allerede igen på onsdag.